Hej alle sammen, velkommen til en ny video. I dag der starter vi lige ude i bilen, fordi at vi skal ud i Billy Blomst. Jeg tænker, at jeg bare lige har taget kameraet med, så kan vi lige lave nogle små clips og sådan noget der. Så det er fedt. Udover det, så skal vi jo hjem og i gang med at lave noget beplantning og noget ude i haven og sådan nogle ting og sager. Det vil vi lige få styr på, og så skal vi afsted mod Billy Blomst. Og så skal vi ind og shoppe af Mokko i beplantning og sådan noget. Så følg med og se, hvad dagen den bringer. Så kom vi ud inden fra Billy Blomst, og jeg skal da lige love for, at vi fik købt en halv trailer fyldt med blomster, dækbark og jord. Så skal vi bare hjem og have kigget på det, styr på det og plantet noget. Så det er fedt. Nå, så kom vi hjem igen her. Jeg har lige været ude og... Ja, i Harald Nyborg også der. Og så, jeg fik jo lige købt lidt skruer til mit lager og sådan noget. Fordi jeg havde nærmest ikke en eneste skrue tilbage til, når jeg laver noget. Det er meget fedt. Men nu skal vi lige ind i værkstedet og lægge de ting. Hopla. Ups. Fik lige købt sådan nogle ledningsklips i en lidt større størrelse. Så har jeg længe haft sådan en klipsemaskine. Og jeg ved saftsusme ikke, fordi sidst jeg købte nogle klipser, der passede de sgu ikke i. Og det frygter jeg jo så, at det er tilfældet en gang til her. Men ja, nu må vi se. Det er mit Tsutomu klip, så det her det er en Stanley maskine. Men altså købt ude har en Nyborg tidernes morgen. Jeg tror sgu de passer. Det gør de. Hold kæft, hvor det lækkert, mand. Endelig fik jeg nogle clips igen, der passer. Fedt, mand. Genialt. Så købte jeg lige en 4x40 og en 5x70 skrue. Det er altså bare, prøv at... Det er sådan noget must have, fordi man bliver bare nødt til at altid have nogle skruer, når man er sådan en DIY-man, ligesom mig her. Så sådan er det. Jeg skal i gang med at køre planter om og stille forskellige steder, hvor de skal stå, men jeg skal så også lige have alt det her trammeramme her ind i. Så er der en god billig Decora, og så den derovre, den er faktisk ganske udmærket, den derude fra Harald Nyborg. Hele, sort i superdæk. Det er den jeg bruger til alt. Altså, fed, lækker maling, som rækker langt. Altså, genialt, mand. Det er den, alt det her, det har fået. Alt det sort, jeg har i haven. Så, det er fandme fedt. Så fik vi købt noget rhododendron-gødning. Så det skal også om, skal rhododendronerne have et ordentligt skud gødning. Så, men nu skal jeg have taget alle de planter her, og så skal jeg have sat dem om og kørt dem om, sammen med dækbark og alt det der. Så, feast your eyes. Det er fedt. 2025, farvernes år, så skal jeg lige have sået græs på de 2 firkantede pletter, og lige eftersået en lille smule derovre, hvor jeg fik jogget rigeligt. Så det får jeg også gjort og sådan noget i dag, så i dag der giver vi en gas igen. Hvor er det fedt. Det er meningen, at konen hun klipper hortensierne i dag, fjerner alt det visne, så jeg skynder mig lige, inden hun begynder at klippe dem. Det er den store hvide. Så kan vi lige tage sådan en eftershot, når det er. Og det her, det er den lyserøde. Og så husker vi bare lige at filme, når hun har klippet dem, så vi kan se, hvordan det ser ud. Inden jeg går i gang med at lige stille planterne ud, hvor jeg gerne vil have dem henne, så er jeg lige begyndt at rive noget af alle knoldene sammen herovre. Så er det jo meningen, at det her overhovedsageligt skal være sommerblomster. Så man kan sige, at det bliver sådan noget biodiversitet. Så når alle dyrene, de skal hygge sig herovre, jamen så kan de det. Jeg laver noget træ herovre med nogle huller i og nogle ting. Og så har vi den her kasse heroppe bagved. Og jeg kan faktisk ikke huske, om vi har en lille kasse mere et sted også. Men der kan de i hvert fald bo inde i, de forskellige dyr. Ja, så laver vi noget andet til dem herovre også. Og de store sten, jeg har derhenne, de der granitsten, de kommer også herhen og sådan noget der. Så det bliver i hvert fald planen med det. Okay, prøv at høre her. Jeg er lige trukket ind i værkstedet. Vi går lige udenfor om 2 sekunder igen. Men det der er i det, er, at den her fine
gammel kævle af fyrtræ. Den er massiv, den er lækker, og den er godt nok godt tør, så man kunne have brugt den til noget fedt brænde, men det er lige meget. Den tager vi, og så laver vi en masse forskellige huller i forskellige størrelser. Fordi så giver vi insekterne mulighed for at bo inde i træet. Så vi laver sådan noget biodiversitet, insektbo, hjemmelavet insektbo. Hvis du virkelig skal gå all in, så kan du finde alle mulige forskellige ting, og sager, grankogler og lidt halm og lidt strå og lidt forskellige ting og sager, så kan du lave et eller andet helt vildt. Nu laver vi bare den simple og enkle løsning her, og det er, at vi tager den her, og så laver vi bare en masse huller i den. Så det er fedt. Men jeg regner med, at vi lige tager det ud, fordi det er noget værre svineri. Så jeg finder lige nogle bord, og så trækker vi udenfor og borer en masse huller i den. Jeg starter lige med at lave nogle huller nede for enden af i den. Og der har jeg taget en 16 mm. Og så går vi bare lige med nogle forskellige størrelser. Så laver vi lige nogle huller ind for siden af også. Og så bliver en del af det begravet derhenne. Og så bliver det fedt. Så jeg borer nogle huller, og så får vi den derhen på plads, hvor den skal være. Sådan der fik jeg boret nogle huller i den, og ja, det er fint nok. Træet rådner jo lige så smule, når det får kontakt med jorden også og sådan noget. Og med tiden, så vil det så generere, at der måske er flere og flere insekter, der vil bo i det. Men nu har jeg boret en masse huller for enderne af det, og på den ene side af det. Og så lægger vi det over, og så laver vi det sammen med de der fine sten derovre. Så det går vi over og gør nu. Noget, der er vigtigt, når man placerer sådan nogle sten her, og jeg har sagt det i en video for lang tid siden, men det er det der med at få begravet noget af stenen, så det ligner, at stenen er meget større. Det er hele humlen i det. Så nu har jeg gravet et lille stykke ned. Jeg graver lige lidt mere ned, og så kommer den til at ligge under jorden der. Og det samme gør de andre herovre, så man ser cirka 2/3 af dem, og 1/3 er under jorden. Så fik vi simpelthen sat selve stenen herovre og lagt træstubben. Det her, det blev det færdige resultat. Når der så kommer planter og sådan noget omkring, så bliver det jo også meget federe. Kan noget det der med at lave lidt sten og lægge lidt træ og sådan nogle ting, og så er det giver altså bare noget i forhold til insekter, og ja, bare generelt set synsmæssigt giver det noget til haven. Nå, nu vil jeg placere lidt planter og sådan noget, og så skal jeg lige have rækket noget haveslange over det, og så går jeg videre. Så begynder det stille og roligt at tage form herovre, der hvor jeg gerne vil have det. Så nu sætter jeg dem herovre, hvor de skal være, og dem herovre bagved, hvor de skal være, og så ser vi, hvordan det ser ud. Det var det første. Så skal vi bare have lavet det her over også. Sådan der. Nu fik vi simpelthen styr på det bede herovre nu. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har smidt sådan nogle frø her fra Turfline Bouquet Mix. Og så har vi smidt sådan en herover, som er sådan en eller anden fra Hornum. Og vi har smidt 2 forskellige. Den her over, det er sådan flereårig. Men vi har smidt 2 forskellige, fordi det her over, det er sådan rigtig bee and insect friendly. Og snail free og sådan noget står der på den. Den her over står der ikke lige så meget om, men ja, det er fedt. Så det har vi gjort herovre i hvert fald. Og så skal det nok blive mega godt. Nu har vi lavet det her over med stensætning og noget træ til insekterne, sådan noget biodiversitet noget. Plus at vi har den boks, der hænger deroppe. Så det er fedt, og det ser godt ud.
Der har vi lavet herover, hvor at der er kommet lidt hortensia. Og så dem herovre bagved, det er sådan nogle sommerfugle nogle. Og så er der kommet lidt dernede med noget hvide blomster. Den hænger lige lidt nu, fordi jeg har vandet den. Så den skal nok komme op igen. Men jeg har vandet inden jeg plantede med det. Så det er mega fedt. Hele det stykke her, og om bagved, herom, og så ned, og så hen, og så op. Der har vi lavet de der med de sommerblomster der. Så det glæder jeg mig til at se, om det et tidspunkt kommer op. Det bliver mega fedt. Nu må vi se. Men ja, nu er der i hvert fald derovre. Og så kommer der sommerblomster i midten. Og så har vi lidt derovre til noget biodiversitet. Men altså jeg regner med, når at vi er fuldstændig færdige med alle ting, vi har lavet og sådan noget, så laver jeg sådan en eller anden video til sidst, hvor at vi simpelthen går igennem alt det, vi har lavet, og så er det bare fedt. Nu der mangler jeg at smide dækbark på rhododendrumerne, og så mangler jeg at plante de 5 herover, og så mangler jeg dem dernede også. Så, men ja, det bliver det næste, vi skal. Ja. Ser godt ud derovre. Det er fedt det her. Okay, prøv at høre her. Nu er jeg lige blevet færdig med det bed herovre. Fuldstændig færdig med det bed herovre nu. Der er dækbark på, der er hortensia, rhododendron står der, det har fået gødning, det er fedt. De hænger lidt lige nu, fordi jeg har vandet dem, så de er lidt tunge, men altså lige snart de lige tørre, skal de nok komme op og blive flotte. De havde ikke så godt at stå i det plastik under det trailerdække, det der kort øjeblik, de gjorde det i dag. Men altså, sådan er det. Og så gav jeg lige den her over noget gødning også, den lille. Og så smed jeg bare lige en klat dækbark herover, fordi så er det med til at lige at holde lidt på fugten. Så nu mangler jeg kun det sidste bed derovre og lige få det styr på det, og det er derovre ved det lille vandfald. Så fik jeg også bare lige smidt noget græsfrø herhenne og vandet det lidt og revet det lidt af det. Så der er græsfrø herover nu, og der er kommet græsfrø herover nu. Så giv det lige nogle uger, skal det nok komme op. Nogle uger, en masse vand og en masse lys. Så altså prøv her, haven begynder bare stille og roligt at nærme sig det punkt, hvor at det er bare så dejligt, det er så fedt, det er så glædeligt, altså jeg tager det bare ind, kan jeg mærke, det er så fantastisk, altså man har lyst til at gå en tur rundt i haven og kigge nu, ikke? Så det er bare så fedt, altså så fedt. Så, men jeg har 3 hortensiaer tilbage der, og en lille hortensia derovre, og vi har længe gerne vil have den her pil her væk. Og der skal nok sidde nogen derude nu, der synes, det er møgsynd, og den skal væk og sådan noget der. Men prøv at høre, jeg er så træt af den, fordi den vokser så sindssygt, og den tager blade ned i vandfaldet, og det er helt åndssvagt. Så den kommer altså væk, og så kommer der nogle hortensier om bagved, sådan at faktisk hele baggrunden her, det ender med at blive hortensia på sigt. Det er så fedt. Det er så fedt. Jeg kan bare mærke det. Jeg kan bare fuldstændig mærke det. Det er så fedt. Men altså, hortensia og noget bunddække og alt det her, og så er det bare kanon fedt. Altså, nå ja, og så fik fruen, hun fik lige stusset de hortensia, ikke? Så prøv lige at tænke på tidligere det klip, jeg viste, hvor der alle de vissen sad på. Og så prøv at tænke på nu, hvor flotte grønne de bare er. Og de er altså bare blevet store, ikke? Helt vildt, mand. Prøv lige at se, om jeg lige kan finde et billede her af, hvor små de var, da vi flyttede ind. Og de er mange år gamle. Altså, de er jo... Ja, jeg ved faktisk ikke, hvor gamle de er, men jeg vil skyde på, de er... Jamen altså, hvad er det? Vi har boet her i 10 år, ikke? Og så 25 år vil jeg skyde på. Altså deromkring, det kunne jeg forestille mig 25 år. Det tror jeg ikke er utænkeligt, at de er den alder.
Så, jamen, super duper. Jeg går videre, og så vender jeg tilbage. Så for den duse med da, så fik jeg lige ordnet det sidste bed herovre også nu. Og det blev bare så flot også. Altså, prøv at tjekke det her ud en gang. Det her, det er jo det lille vandfaldbed. Den store pil, den er kommet væk nu. Og ja, der var lige 1,5 sæk dækbark tilbage. Så vi har gjort det, vi har plantet en lille hortensie mere her. Den skal nok komme også. Så har vi givet dem noget gødning og det. De store og de små. Og så har vi plantet de her 3 nye herovre. Så dem her, sammen med det her bunddække, der kommer ud, og buksbom og det der, når den bliver større det, så skal det nok komme til at give noget baggrund til vandfaldet her. Nu her, der er det simpelthen blevet sådan her. Så det har fået noget mere luft, og det har fået noget mere lys. Så jeg føler, at med en anden baggrund her, at det faktisk også kan noget, ikke også? Altså, så, og når så hortensierne kommer op og alt det her, der skal det nok blive flot. Videoen her, den kommer til at være for sig selv, som den er her. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med. Hvis I ikke allerede har gjort det, så husk at gå ned og abonnere på kanalen. Vi presser den jo op imod, vi skal op på de 500 der. Så abonner på kanalen. Tryk på den lille klokke, tryk alle, så bliver du notificeret, når jeg lægger en ny video op. Giv den et stort fedt like, hvis du synes, det var en fed video. Det vil simpelthen glæde mig af hele mit hjerte, hvis du gider at gøre det for mig. Det er så lille en ting, men gider du at gøre det, så bliver jeg så glad. Helt sikkert. Og så fortæller det også YouTube, at du kan lide at se den her slags video her. Men næste video, der regner jeg med, at vi skal ud og have sat robotplæneklipperne op. Så det du godt glæde dig til. Og jeg håber selvfølgelig også, at I ser med der, ligesom I har set med på den her. Så ja, det er bare alt for mig. God dag, god aften. Vi ses i næste video. Hej med jer.